Gør du. Hvorfor bruger du så varmt vand? Det tænker jeg egentlig ikke så meget over. Og jeg betaler jo egentlig heller ikke ekstra for mit vandforbrug og hvor varmt vandet er. Vi har en løsning til, hvordan at kolleger kan blive mere bevidste omkring deres varmvandsforbrug. Det fungerer på den måde, at i hver kollegie vil der i stuen være et digitalt scoreboard, hvor man kan følge med i varmeforbruget på hver enkelt gang. I løbet af måneden vil man via live data kunne se, hvordan man er i forhold til alle de andre gange. Og når måneden eller perioden så er slut, jamen så vil den gang, der har brugt mindst varmvand, jamen de vil få 500 kroner til fællesspisning, mens dem, der bruger mest varmvand, jamen de får lov til at vaske trapperne. På den måde, så giver vi beboerne et incitament til, at de bliver mere bevidste omkring, hvor meget varmvand de bruger, og ikke bare er ligeglade. Husk nu konkurrencen. Nå ja. Sådan. Vi skal vinde den fællesspisning.